har WBC's præsident, Perti Augustin, og som dommer, der har vi Jean-Louis Legrand fra Frankrig, vi har John D. Shorty fra USA, og vi har Jürgen Langers fra Tyskland. Og The Man in Charge, manden der skal dømme det hele, hedder Michael Høgh, og han er fra Sverige. Om lidt så kalder han bokserne sammen, men jeg vil godt have lov til at præsentere her i det blå hjørne Bettina Gabriele Gardini fra Argentina. Hun er 30 år, hun vejer 52,6 kilo. Den argentinske mester har bokset 11 kampe siden hun blev professionel, og det er blevet til 8 sejre, 1 kamp af en uafgjort, og kun 2 gange har hun forladt ringen som taber. Mine damer og herrer, giv hende en hånd, som det dejlige og gode publikum vi nu engang er. Giv hende en hånd fra Argentina, Bettina Gabriela Gardino. Tak for det. Og her, mine damer og herrer, i det røde hjørne har vi hende så. Danmarks gennem tiderne bedste kvindelige bokser, Anita Christensen. Hun er 35 år, og hun vejer 53,2 kilo. Hun er som sagt regerende verdensmester både hos WBA, WBC og GBU. Hun har bokset 21 professionelle kampe med sejre i dem alle. Så kære venner, giv hende nu al den opbakning og støtte, hun fortjener. Hun er ubesejret, Anita Christensen! Og kampen den bokses sagt om 3 titler i bantamvægt indtil 10 omgange, og The Man in Charge, referee Michael Høgh. Det gør ikke noget. Første omgang, round 1. begyndt på det der. Ja, her er også Eva. Boks. Det er jo så pænt, at du skal tage. Eva, kan du tage dit tyggegummi ud? Boks, der er ikke her, der går rundt deroppe og tykker tyggegummi. Venstre, venstre. Du mangler lige sådan et lille stykke. Med venstre. Du mangler lige en lille stykke. Prøv at bruge knæet, som vi har trænet på. Lige bøj knæet langt, så kommer det der. Uden at hun kan nå dig. Ikke? Når hun kommer lidt hurtigere væk. Ikke? Kom.
Anden omgang, round 2. Lidt mere ro. Stadigvæk tro på dig selv, ikke? Altså, når hun kommer farne, du står bare der, og hun kommer der. Venstre, kryds hende, stå stille, og så flytter du dig. Hey, kom. Hvis du står stille, så render hun ind i den. Hey, stå stille, men du for mig, så det bliver for blødt, det bliver ikke hårdt nok. Hårdt slag. Bum, bum, bang, lige fra skulderen. Hun kommer her, ind, lige fra skulderen. Hey, og så flytter du. Stå stille og slå. Nu tager du den ved højre dybt, eller venstre dybt. Også. Byg op, byg op. Tredje omgang, round 3.
Men hvor fanden er du der, hvorfor står du stille? Ikke? Når hun moser frem, kryds hende, og så væk. Aldrig. Du må ikke gå ind og lave alt det der. Det er alt for rodet, og du kan ikke tænke, når du står derinde og roder med hende. Bliv væk fra hende, boks hende udefra hele tiden. Kommer hun, flytter dig ud til siden, kryds hende. Og så husker du at få det der venstre ben ind mellem hendes ben. Du ligger på mig og direkte på hende. Du skal ud, tage hende fra siden. Venstre benet ind mellem hendes. Ja. Så du kan komme til at krydse hende derudefra. Hun er jo fandme så åben, undskyld, jeg baner. Men hun er udefra. Ja. Du er nødt til at tage hende ud fra siderne. Ikke? Ja. Så venstre benet ind mellem hendes. Ser du lige den her? Fjerde omgang, round 4. Flot. Det er sådan, jeg gider at tale til dig. Det er meget bedre. Nu begynder du at tage hende udefra. Kan du se, nu er du kommet ned. Her til sidst. Og så flytter du dig bare hurtigt. Du må meget gerne op på tæerne og flytte dig. Men når du slår, så skal du have den ro, som du har til sidst. Hun er træt af det. Ja. Ja. Så... Godt, mor. Det er sådan, jeg vil have dig. Ned på flade fødder, når hun kommer, op på tæerne og rundt. Ikke? Rigtig godt. Fortsæt. Ligesom du gjorde det i de 3 uger, jeg har haft dig. Hele tiden ro på, og den der hage, den skal ned, for nu begynder du at gå tilbage sådan igen. Så I når selv har jeg det der job alene, og det synes jeg også, hun gør rigtig godt. 5. omgang, round 5.
kommer der og trækker dig, så stå stille, og så træk den der op og godt. Du har mistet lidt fokus, synes jeg. Ikke? Så hold den der ro hele tiden, så hør noget jeg råber, det kan lade sig gøre, det jeg siger. Ja. Ikke? Så hele tiden gå ud på flade fødder, komme efter hende. Du er lidt for langsom til at komme efter hende. Lidt for langsom? Ja, du skal en lille smule hurtigere, når hun stopper op, så skal du være der lidt hurtigere. Ja. Så du garanterer det for en stund bedre. Kom så, Anita. Ned på flade fødder. Og hagen ned. 6. omgang, round 6. Anita, når du kører lige fra skulderen, hvorfor fanden begynder du med den højre? Hvorfor gør du det? Det har jeg sgu da ikke set før. Vil du godt lade være? Ja. Du har ikke afstanden. Nej. Du kikser hver eneste gang. Og i stedet for kunne du have ramt med en venstre. Ja. Ikke? Venstre. Det er afstandsmåleren. Ikke? Kom. Lad være med at starte med den højre. Du kikser hver eneste gang, og jeg garanterer for, hvis du slog venstre, så fik du ramt hende. Ja. Ikke? Ja. Der er ingen grund til stress. Find den boksning. Find din boksning. Ingen grund til stress. Kom. Syvende omgang, round 7.
Pas på, du har prøvet det. Ikke? Så den ned med hagen. Flyt dig, lad være med at gå ind hele tiden. Venstre, kryds. Når hun så kommer, styr den her. Stå stille, tro på det. Hun kan ikke slå hårdt derudefra. Så trækker du den. Ja. Ikke? Tro på det, for hun kan jo ikke slå dig, når hun kommer med begge arme herude. Fokuser, fokus. Kom. Hele tiden beskæftiget. Og så når hun bliver ramt, så bliver hun sur. Ja. Ikke? Og så er hun jo nemmere, fordi så kommer hun bare, og der du skal trække den. Stå stille. Venstre eller højre? Højre hånd. Højre hånd op. Og omgang round 8. Før, og nu forbyder jeg dig at gå ind til hende. Du er alt for smart, alt for go-bokser til det der. Når hun kommer, flytter du dig, flyt fra side til side. Flyt dig, bare stå stille. Flyt dig igen, hun bliver mere og mere frustreret, når hun ikke kan finde dig. Ja. Men hun kan finde dig, når I står og holder om hinanden. Ja. Og I kan ikke lide hinanden. Så lad være. Stop hende. Flyt dig. Bum, væk. Bang, bang, væk. Ud til siden. Og så den der. Ja. Sådan. Sådan. Jeg er for farlig, den stå der. Jeg kan se. Så presser for helvede hele tiden. Round 9, 9. omgang.
Nu gør du det stik modsat. Nu står du stille, og nu kommer du først. Bum! Venstre. Nu er du gået ud der. Nu står du stille og tager venstre. Stadigvæk væk fra hende, når hun kommer med de her. Tag lige her. Stå stille, men du skal tro på den der. Når hun kommer, tro på den der uppercut. Men du tager, når du løber. Ja. Når du løber, ikke? Så begynder du at trække hænderne ud og så hænderne. Du arbejder allerbedst fra venstre og højre. Og dybt er venstre og højre. Lige for skuden. Du skal ikke løbe for mig. Så står du stille og tager. Hun er blød nu. Kom så. Tiende og sidste omgang, the last round. Don't you
Nu har vi så fået det ene bælte i ringen. Alberto Sarmiento fra WBA står klar med, naturligvis med DBS-bæltet, og præsidenten for Dansk Professionelle Bokseforbund, Jesper D. Jensen, er her. Vi har Pertti Augustin fra Finland. Så det er de 3 repræsentanter, der repræsenterer deres forbund. Jeg kan så fortælle, at vi har fået samlet scorekortet sammen. Og vi har Jean-Louis Leclerc, 100-90 point. John D. Shawley, 99-91. Jürgen Lagers, 99-91. And they are all in the favor of Anita Christensen and still champion of the world. Og som vi kan se, så lykkedes det jo Anita at beholde alle samtlige 3 bælter. Og Jesper D., præsidenten for Dansk Professionelle Forbund, står med grænsen. Den skal vi selvfølgelig også have lagt om hende. Den er hun ærligt fortjent, mine damer og herrer. Og der var en lille